Velkommen til Akvablev Restauranten. Velkommen til Skærbæk Havn. Så er sæson nummer 9 sat i gang i dag. Anden i anden. Alt er klargjort, og det hele er bare klar til, at du kommer og skal nyde livet. Det er sådan, at sæson 9 ligner faktisk meget alle de andre sæsoner. Det eneste forskel, det er, at vi har simpelthen valgt at ikke åbne for meget derude i hverdagene, fordi det er pivdyrt at varme det op. Men weekenderne, hvor der bliver lidt travlt, så åbner vi terrassen op. Ellers så holder vi selve stuen åben hver evig eneste aften med 25 grader varme. Og vi har valgt at ikke regulere på vores priser i år, så vi kører 24 priser og 25 priser i år. Faktisk kører vi lidt billigere end 24.